Jeg hedder Nana. Jeg er 27 år gammel. Eller jeg bor på Nørrebro. Jeg er egentlig uddannet musical performer, men har lige søgt lidt andre veje. Hvis jeg skal være i den her branche, så skal jeg have mit eget med. Jeg skal fortælle min egen historie. Jeg tror, jeg har nogle historier, nogle melodier. Og er nok ikke helt som alle de andre. Jeg har jo nok et lille, bitte, naivt barnehjerte inde i den her voksenkrop, som tror på alle de gode ting, som nogle gange bliver slået helt i stykker. Sang og musik for mig det er mit rum. Det er der tiden, den står stille, og der er det bare mig. Looking down, and all I see, endless faces fill the places I can reach. You know that I could choose somebody. I could use somebody. Someone like you. You know and how you speak. Countless lovers on the cover of the street. You know that I could choose somebody. I could use somebody. Someone like you. Looking down, and all I see. Hvad har vi, der gjort, Jørgen? Hvad hedder du? Jeg hedder Nana. Hej, Nana. Hej, Jamen, det var da virkelig en karakteristisk vokal, du har, må jeg sige. Tak. Jeg spidsede ørerne lige fra det første tone, du tog. Og jeg kunne godt lide den måde, det slingrede og sejlede og var fuldstændig sig selv. Og du skal jo være på mit hold, kan jeg regne ud. De har jo altså sovet i timen, kan vi nok regne ud. Du er på alle mulige måder enestående, synes jeg. Ja, det synes jeg. Og jeg kunne slet ikke finde ud af, hvad fanden jeg skulle synes til at starte med. Jeg kan ikke sætte dig i en kasse. Jeg kan sige så meget, jeg ville købe en CD med dig, hvis du udgav en. Så meget ved jeg. Fantastisk. Fantastisk. Men jeg er glad for, at du er med. Altså. Det er jeg også. Ja, jeg er simpelthen også så glad for, at du er her, fordi jeg sad og kluklog indeni, og det var virkelig med en masse totalt positivt og fyldt med kærlighed. Du er helt din egen. Det er jo dejligt. Tak. Tillykke. Tak. Fantastisk. Ja. Jamen, så skal vi jo rigtig hygge os. Ja, det er sjovt. Ja. Det gør vi. Hun gjorde mig virkelig glad. Hele vejen ind i hjertet. Hvor kommer det der økologisk fra? Jamen, altså sådan... Hun sejler bare. Ja. Det er sådan...
konkurrence. I don't give a shit. Det var også Sejler det bare. sådan, på et tidspunkt, så er det sådan, som om, så stoppede det. Ja. Så kørte det. Forstår hvad jeg mener? Det er ikke nogen rammer eller noget som helst. Det er bare... Hun var fandme helt sin egen, det var virkelig Virkelig fed person. Virkelig person. Altså, det er helt stort. Jeg kan slet ikke forstå det lige nu. Jeg tror ikke, jeg har forstået det helt lige nu. Det var sten. Det var fucking sten. Det var det, jeg ville. Det var perfekt. Tillykke, Sten. Det er tillykke, det er fandme sjovt, altså. Det bliver da rigtig sjovt. Ja. Det er den bedste Det er den bedste. Ja. Det er den bedste i konkurrencen indtil videre. Det bliver også næsten til.